Jeg kom hjem fra arbejde, og lige snart jeg åbnede hovedet, så synes jeg, der var noget mærkeligt, ligesom der var et koldt pust, der ramte mig. Det så forfærdeligt ud. Det var revet ud over det hele der. Mange ting, de lå i skuffer, og nogle de lå inde i soveværelset, og andre de lå i bageværelset. Og vi vidste heller ikke med døtrenes ting inde på deres værelse, hvor meget det var forsvundet der. Det er rædselsfuldt, at der er nogen, der har vandret rundt herinde, man ikke ved, hvem er. Man kan se, at de har været overalt i huset efter fodsporene. Det er jo afsmykker og diverse ting, så man ikke kan få igen. Ja, det var en ring, jeg fik fra mine forældre. På et tidspunkt der, og den overlevede det første indbrud, den ring der, men ikke nummer 2 indbrud der, så. Det rykker jo meget i en, altså man føler sig utryg. Jeg synes, det er ubehageligt, at andre de kan købe og gå med ens ting. Hvor de kan blive tilbudt det på værtshus eller rundt omkring, og så eller få et eller andet, og så købe ens hæler, altså ens ting, som så er blevet hælervarer. Så kunne han gå ind og vise mig i disken, at der lå en ring med en til den, og jeg kunne passe den. Jeg købte min egen ring. Selvom jeg sagde, at det var utroligt, at det var ligesom min mormors.